Vi vil nu forsøge at vise, hvordan vi kan komme igennem sikkerhedsbarrieren på en iPhone 6. Så må se, vi har ikke fat i koden på den her telefon her. Men igennem Siri kan vi komme igennem. Siri, what time is it? The time is 2:07 p.m. Vi klikker på uret. Oppe i hjørnet på plus. Vi skriver noget, som ikke er på listen. Klikker på den. Vælg alt. Over på del. Besked. Skriver en kontakt, som vi ikke har liggende. Trykker på retur. Trykker på den. 2 gange. Opretter den kontakt. Opret ny kontakt. Tilføj foto. Vælg foto. Og her klikker du på din hjemmeknap. Og så er du inde.